der er sgu blevet tid til årets nok mest ventede spil. Unboxing. Det ligger lige der. Det bliver for vildt. Jeg var med til Midnight Launch, og jeg fik fat i spillet. Og ja, jeg har gamet det hele anden. Jeg kunne ikke nå at lave en unboxing der, men det gør jeg nu. Som så kan vi bare sige en unboxing. Jeg var til Midnight Launch, og de her plakater fik man. Det er forsiden, den der. Her. Og så her er det, det må jeg næsten lige vise. Skille her. Ved du hvad? To sekunder kommer tilbage om 2 sekunder. Så tilbage. Ja, den er omsorg. Yes. Hvad var det, vi nåede til her? Damer. Men damer. Ja, og så er hans hund. Franklins hund. Nå. Lad os se, hvad var han. Special edition. Man kunne opgradere sin special edition, eller sin normal edition, special edition for 50 kroner i games. Så det er gjort. Et virkelig lækkert kort. Sådan god kvalitet. Og så er der krydser rundt omkring for safe house og hurtige penge og hunde. Det er det hidtil største map, vi kan tage i sidste år. Det er kæmpe. Det er fedt. Lad os se på varerne. En steelbook. Der er små skinner. Det der er metal. Ja. Lad os se på dig. Ej, det er for vanvittigt, det allerede er nu. Allerede. Vi havde måske ventet i lang tid. Nå. Special. Special Edition Pack. Hvor der er en mulig mand, og koden er bagpå, det vil jeg selvfølgelig ikke vise. Så klart. Så kortet her igen. Og så har man lidt hjælp til, hvor alting er. Det er virkelig et flot spil. På alle måder. Men der skal i hvert fald game skaller. Og ja. Kan I fortsætte god dag? Jeg har sgu ikke fået så meget søvn, men det var sådan.